udenlandsmænd. Det har været nogle turbulente år for regeringen. De sidste 4 år har vi skulle træffe nogle svære beslutninger, men nogle gange nemme. Nu er der gået 4 år siden vi sidst har valgt. Jeg har været jeres statsminister i 9 år, og håber selvfølgelig på, at vi kan fortsætte 4 år mere, så Danmark kan blive på den kurs, vi nu har lagt. Derfor vil jeg hermed udskrive folketingsvalg til afholdelse søndag den 12. september. Formanden for Arbejderpartiet, Søren Rasmussen, er du sikker på, at du kan vinde valget på søndag? Altså, der er jo ingenting, der er fuldkommen sikker, men en ting er i hvert fald fuldkommen sikker, og det er, at det bliver enten mig eller Henrik Borg, der bliver statsminister. Hvad hvis de moderate bliver større end jer efter valget? Det tror jeg nu ikke. Altså, de moderate har jo ikke været større end 13 mandater siden 1977, så det tror jeg nu ikke. Statsminister Henrik Borg. De nye meningsmålinger viser jo, at dit parti, de liberale, står til at gå markant tilbage ved det kommende valg. Hvad har du at sige til det? Lad os nu se. Jeg tror på, at de liberale kan vinde det her valg. Og det er du fuldstændig sikker på? Ja, det er jeg. Søren Rasmussen, hvordan kommer din nye regering til at se ud? Nu tror jeg lige, at jeg skal ind og overdreje Statsministeriet, før at jeg begynder at udtale, hvordan min regering den skal se ud. Hvilke partier får vi se i den nye regering? Det har jeg ingen kommentar til, og nu vil jeg gå ind og få overdrejet Statsministeriet, og så tager vi den diskussion en anden gang. Henrik! Søren? Vil du have en kaffe? Ja tak. Lad os tage en kop kaffe. Tak skal du have. Lidt klar. Nå Søren. Skal vi få underskrevet det historiske dokument? Selvfølgelig. Lad os få underskrevet dokumentet. Tillykke, Søren. Tak. Søren! Erik! Velkommen. Tak. Tilpas. Så tage fløde, hvis jeg... Nå Erik, hvordan ser du så en kommende regering i forhold til, hvilke partier der skal være med? Altså jeg tænker, at det oplagte ville være at lave en topartisregering med de Moderater og Arbejderpartiet. Så du ser ikke Miljøpartiet som en del af regeringen? Nej. Miljøpartiet har haft interne problemer om hvilken retning de skulle gå i. Så jeg tænker, at hvis vi valgte at tage Miljøpartiet med ind i regeringen, så ville det blive et ustabilt samarbejde. Altså, måske er du ret. Altså, jeg havde nu set dem som en del af en trekløverregering, men det er de måske ikke klar til endnu. Altså, jeg kan lige så godt sige, at de Moderate kan ikke støtte en trekløverregering. Okay. Så lad os lave en stabil topartisregering med Arbejderpartiet og de Moderate, og så have Solidarisk Samling og Miljøpartiet som støttepartier. Det er jeg med på. Det er godt. Med hensyn til ministerposter, hvad tænker du så der? Mener? Altså... For helvede. Erik Lund, det var nogle kort forhandlinger. Hvad skete der? Jeg synes ærligt talt, at Søren Rasmussen han skulle tage sig sammen, og så tilbyder os de ministerposter, vi fortjener. Hvilke fortjener I? Det er slet ingen kommentar til. I kan godt få Udenrigsministeriet, men så bliver I nødt til at give afkald på 2 andre ministerier. Hvilke? Justits- og Forsvarsministeriet. Jeg vil ikke give afkald på Justitsministeriet, men jeg er villig til at give afkald på Forsvarsministeriet og Udenrigsministeriet. Det er en aftale. Skal vi så få skrevet det i regeringsgrundlag? Selvfølgelig. Sådan. Lars! Velkommen! Nå, altså Danmarks nye udenrigsminister. Nej. Jamen, du lovede mig. Ja, det ved jeg. Det gør mig ondt. Hvem blev så udenrigsminister? Det gør jeg ikke. Bliver jeg så finansminister? Nej, det bliver Hans Christian. Hvad fanden blev jeg så? Forsvarsminister. Lars, jeg prøvede, men Erik forlangte enten finans- eller udenrigsministeriet for at gå med i regeringen. Hvorfor gav du ham så ikke finansministeriet? Altså, det kunne jeg jo ikke. Så har vi jo mistet meget mere magt, Lars. Okay, hvis vi vinder næste valg, så er det mig, der bliver finansminister. Det er en aftale. Godt. Fordi vi skulle nødig skabe uro i partiet. Tror du mig? Nej. Jeg husker da bare på det. God aften. For 3 måneder siden fik Danmark en ny regering. En regering, der kommer til at skabe store forandringer. Men for at vi kan skabe disse forandringer, bliver vi nødt til at tage svære beslutninger. Det bliver ikke nemt. Men den tidligere regering skabte et underskud i økonomien, som kommer til at ramme os de næste mange år. Men tøv ikke. Jeg vil personligt sætte mig i spidsen for, at vi kan få genskabt en ordentlig, sund og rask økonomi. Jeg ønsker jer alle sammen et rigtig godt nytår. Jeg har lige fået de seneste tal fra Nationalbanken. De viser positive tal. Vi er så småt ved at komme ud af den økonomiske krise, som den tidligere regering fik os ind i. Det er da dejligt at høre. Jeg har tænkt på at udskrive valg i de kommende dage. Hvad synes du om det? Det virker som oplagt god idé oven på de positive økonomiske tal. Godt. Så er det jo på plads. Vi ses, Erik. Ja, vi ses. Søren Rasmussen, I vandt jo valget her i onsdags. Kommer der nogen ministerrokader? Mig og Erik havde et møde i går, hvor vi aftalte, at der ikke skulle komme de store ændringer i ministerfordelingen. Så der kommer ikke nogen rokader? Jo, der kommer 3. Erik overtager Finansministeriet, og så får vi så Udenrigsministeriet og Økonomiministeriet tilbage. Søren Rasmussen, tak fordi du var med os. Hvad fanden billeder du dig ind? Lars, for 4 år siden lovede du mig, at hvis vi vandt næste valg, så skulle jeg være finansminister. Ja, men nu blev du så udenrigsminister, Lars. Jeg mistede interessen for den post for 4 år siden, da du brød det løfte første gang, og du brød den anden gang. Ja, måske, Lars. Men så længe jeg er statsminister, så er det også mig, der lægger linjen. Jeg besluttede, at Erik overtager Finansministeriet, og så overtager du Udenrigsministeriet. Du burde være glad for at blive udenrigsminister. Det er en af de største poster i regeringen. Den dag, hvor du kommer magten længere, den dag jubler jeg. Klima- og energiminister Troels Andersen, er det rigtigt, I har store planer på klimaområdet? Ja, vi havde tænkt os, at vi vil have 50% vindenergi i år 2020. Er det ikke lige lovligt ambitiøst? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, vi bevæger os jo i den rigtige retning, så hvorfor ikke være ambitiøs om det? Nu skal du jo også til Grønland om et par dage. Altså, hvordan tror du, det bliver? Jeg tror, det bliver hyggeligt, men også koldt. Ja, okay. Tak for det, du var med os. Selv tak. Så du ved, var jeg i Grønland i går for at se, hvordan tingene stod til med klimaforandringerne. Og jeg fandt ud af noget meget interessant. Hvad var interessant? Jamen, der er fundet store mængder olie på Grønland. Olie? Kan det passe? Altså, jeg mener, folk har jo i årtier snakket om, at der skulle være olie på Grønland, men der har jo aldrig rigtig været nogen beviser. Men de har fundet beviser. Jeg har selv papir, hvor det står på. Jamen, jeg vil naturligvis kigge nærmere på det. Ses, Troels. Ja. Søren? Hej, Erik. Ja, jeg ringede egentlig, fordi jeg fik besøg af klima- og energiminister Troels Andersen tidligere i dag. Okay, hvad ville han? Han kom med et dokument, som viser, at der er store mængder olie på Grønland. Olie? Det må da være din spøg. Jeg troede ellers forskerne havde dokumenteret, at der ikke var store chancer for at finde olie på Grønland. Ja, det troede jeg også, men det viser sig at være løgn. Der skulle være rigtig store mængder olie på Grønland. Men hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg har tænkt mig at tage til Bruxelles og snakke med mine europæiske kolleger om, hvem der måske kunne være interesseret i at udvinde olie. Okay. Prøv at forestille dig, hvor mange milliarder vi kunne investere i mere grøn energi, bedre velfærd og bedre miljø. Ja, det vil også sikre os den valgsejr ved næste folketingsvalg. Så jeg er enig med dig i, at vi udvinder olien. Godt. Så vil jeg til Bruxelles. Vi ses i dag. Det er Erik Lund. Hvordan fanden kan dig og Søren tillade jer at skifte holdning i forhold til klimaet? Jamen det har vi jo heller ikke, Lars. Vi prøver bare at få nogle penge ud af de råstoffer, som vi allerede har. Og det er jo planen, at de skal bruges til grøn energi og bedre velfærd. Det kan du vel ikke være imod? Jeg kan ikke have tillid til en statsminister, som lige pludselig skifter holdning, bare fordi han har fundet olie på Grønland. Helt ærligt, Lars. Du er jo til grin. Jeg kan godt sige dig, Erik. Det her kommer du og Søren til at fortryde. Udenrigsminister Lars Rygaard, hvordan har du det med, at din formand har skiftet kurs i forhold til klimaspørgsmålet? Altså, jeg kan sige så meget, at der er flertal i partiet, som kræver, at Rasmus Sørensen trækker sig som statsminister og formand. Så Søren Rasmussen kommer til at gå af som statsminister? Ja, det gør han. Men hvem bliver så ny statsminister? Altså, et flertal i Arbejderpartiet har valgt at pege på mig, som Rasmus Sørensen efterfølger. Så du bliver ny statsminister? Hvis regeringen fortsætter, så bliver det med mig som statsminister. Søren, jeg synes, du skal komme hjem nu. Dit eget parti er vendt dig ryggen. Nå, Erik. Min tid er ved at være omme. Om en halv time overdrager jeg statsministeriet til Lars. Jeg er ked af, at det skulle ende på den her måde, Søren. Ja, men Erik, lov mig nu en ting. Lad nu være med at finde dig i alt, hvad Lars han beder dig om. Det har jeg heller ikke tænkt mig. Jeg vil sætte hårdt mod hårdt. Lars han kommer ikke til at slippe godt for det, han har gjort mod dig. Godt. Lars, jeg gjorde det jo på min måde. Gør det på din måde. Her er nøglerne. Det er Lars. Hej Lars. Hvad vil du? Jeg vil bare sige, nyd det så længe det var. Det har jeg også tænkt mig. Det er godt. Forbandet svin. Finansminister Erik Lund, hvordan går det med økonomien? Ja, hvad kan jeg sige? Efter finanskrisen i 2009 har økonomien ikke set for godt ud. Mener du, at det er regerings skyld, at Danmark er blevet ramt så hårdt? Nej. Jeg mener mere, at efter Lars Rygaard kom til som statsminister, der har den økonomiske krise for 11 år taget fat. Det lyder lidt som om, du ikke er helt enig med din statsminister i, hvordan ting skal køres. Det er slet ingen kommentar til. Erik, hvordan fanden kan du finde på at sige til nyhederne, at jeg ikke har styr på økonomien? Det sagde jeg heller ikke. Nej, men det var det, du antydede. For eftertiden, så siger du ikke ja til nogen interviews, der handler om økonomi. Ja, det forstået. Forbyder du mig at udtale mig? Ja, Erik, det gør jeg. Finansminister Erik Lund. Goddag, Erik. Søren? Ja, det er mig. Hvad ved du, Søren? Kan vi mødes? Hvor? Erik! Længe siden. Ja, jeg må sige, det var en overraskelse, at du ringede. Ja, selvfølgelig. Hvad var det egentlig, du ville tale med mig om? Erik, vi ved begge to, at hvis regeringen vinder næste valg, så får vi 4 år mere med Lars Rygaard som statsminister. Og det vil jeg simpelthen ikke tillade. Så hvad foreslår du? De borgerlige partier mangler kun få mandater for at kunne danne en ny regering. Og jeg tror, de er villige til at gøre alt for at komme i regeringen igen efter 10 år med en rød regering. Så du foreslår, at jeg og de moderate går ud af regeringen med Arbejderpartiet og ind i en ny regering med de borgerlige partier? Ja, og hvis I kræver statsministerposten for at gå i regeringen, så tror jeg, de er villige til at give jer den. Tror du? Jeg tror ikke. Jeg ved det. Jeg kommer for at fortælle dig, at de moderate forlader regeringen. Det skulle da ikke mene! Din tid som statsminister er forbi. Det her kommer til at fortryde Erik Lund. Det tror jeg ikke. Erik Lund, i går dannede du jo din nye regering, bestående af de moderate, de liberale og Nye Højre. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det fuldstændig fantastisk. Du har jo været vicestatsminister i over 10 år. Hvordan er det lige pludselig at være statsminister? Jeg må sige, det er lidt noget andet at være nummer 1 end nummer 2. Det at kunne tage den endegyldige beslutning, det er lidt sjovere. Tak fordi du var med os. Hej. Så, velkommen. Tak skal du have. Ja, tag et glas. Tak skal du have. Skål. Kommer der flere? Ja, der kommer en mere. Goddag. Jeg er glad for, at du kunne komme, Lars. Velkommen. Tak skal du have. Venner. Lad os starte på den friske. Skål. Troels Andersen, nu er du udbyder statsminister for en regering bestående af Arbejderpartiet og Miljøpartiet. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det strålende. Tak for alle dem, der har stemt på os. Hvordan kan det være, at de moderate, jeres normale, klassiske regeringspartnere, ikke er med i regeringen den her gang? Altså, lad mig sige det sådan, fra et par år siden, så stak de os i ryggen, så vi gider egentlig ikke arbejde sammen med dem. Tak fordi du var med os. Selv tak.